bliver udviklet nye kemikalier hvert minut verden rundt. Nogle kan vi se eller lugte. Men de fleste er usynlige og bliver optaget i kroppen, når vi f.eks. bruger tandpasta, kosmetik eller creme, hvor stofferne trænger ind i huden, når vi smører os ind. Vi får også kemikalier igennem maden. Det kan være fra pesticidrester i frugt og grønt, og fra emballagen, maden bliver pakket ind i. Der kan også være uønskede kemikalierester i vandet, vi drikker. Endelig kan de trænge ind i kroppen via den luft, vi indånder. Det kan være fra de materialer, der er blevet brugt i sofaen, tv'et eller reolen. Hele vores materielle verden vil jo faktisk falde fra hinanden, hvis vi ikke havde de kemikalier, vi bruger i dag. Så fundamentale er de faktisk for vores verden. Christian Syberg, miljøbiolog fra Roskilde Universitet, har specialiseret sig i lovgivning på kemikalieområdet. Vi bruger kemikalierne overalt, og specielt siden 2. verdenskrig har udviklingen af kemikalier virkelig taget fart. Og man kan sige, at alle de ting, vi bruger, lige fra vores tøj til vores computer, telefoner, kosmetik, medicinalprodukter, alt det er jo et produkt af de kemikalier, vi bruger. Vi har virkelig gjort os afhængige af kemikalierne, kan man sige, på godt og ondt. DR2 Tema har sat sig for at undersøge 2 gravide kvinder for 60 forskellige kemikalier. Men så tænker jeg, på grund af biler og sådan noget, det køber jeg faktisk aldrig. Undersøgelsen bliver en af de største nogensinde i Danmark. Jeg så faktisk, at der var tilbud i hjemme på 1000 frø. De 2 kvinder lever forskelligt. Mette kigger mere til prisen og køber både konventionelle og økologiske produkter, hvorimod Christine udelukkende går efter økologiske varer. Ja. Om morgenen, når jeg står op, så plejer jeg at gå ud og lige skylle ansigtet, og så går jeg bagefter ind og propper lidt creme i ansigtet. Jeg har på en eller anden måde rimelig stor tillid til produkter, der har svanemærket. Så bruger jeg også de her forskellige Sephora, eller hvordan man udtaler det, som sikkert ikke er godt for noget som helst. Det er sådan et amerikansk mærke, som har en masse kulørte og spændende farver. Så det, hvis jeg skal i byen, så kan jeg godt finde på at tage en eller anden farvelade på. Så det er alt sammen hårprodukter. Når det skal krølle, så bruger jeg sådan noget, som også er fyldt med en masse gift, sikkert. Det dufter i hvert fald rigtig meget, eller lugter af et eller andet, hvis det dufter godt. Godmorgen. Nu er jeg på vej hen og få taget blodprøver. Jeg skal finde ud af, hvad for nogle spændende stoffer, som jeg indeholder. Jamen, jeg synes, det er spændende at finde ud af, om vi går rundt med en masse ting inde i os, som vi slet ikke er klar over, og hvor slemt det egentlig er, hvilken grad det er. Vi tester kvinderne for de 60 forskellige kemikalier igennem blodprøver, hvor man finder de stoffer, der er længst tid om at udskilles fra kroppen. Hej, laborant Michelle. Mette? Kom indenfor. Smider du bare dine ting her? Yes. Det kan være stoffer som f.eks. fluorstoffer, som man blandt andet finder i emballage. Det er PCB'er, der f.eks. bruges i byggematerialer, og kviksølv, som man kan finde i fisk. Og så tester vi kvindernes urin, hvor man finder rester af de kemikalier, der udskilles relativt hurtigt, som f.eks. ftalater, der findes i blødt plastik, og pesticider i frugt og grønt.